Så jeg var ude på golfbanen sidste weekend, og for at være helt ærlig, så synes jeg faktisk, det blev en vellykket succes. Har vi det? Nej. Det blev ikke en vellykket succes. Jeg ved, I ser med derude, drenge. I fucking håbløse. Prøv lige at se, hvordan mesteren klarer sig. Jeg flyttede det mindste bolden fremad, okay? Hvis I ikke allerede kendt meningen ved golf, drenge, så er pointen at flytte bolden fremad. I kan klikke her og tjekke beskrivelsen for at se hele videoen. Nu tænker min ven sikkert, der filmede vloggen. Yeah, lov det Christian at shoutoute mig! Sku da kun fordi, jeg selv er i videoen. Slap af. Hej alle sammen og velkommen tilbage til RC-kanalen. Min første video, vi skal kigge på, er Spørg Kasper sang til Louise fra den anden side. Scenen her, hvor Kasper han kigger ud af vinduet, der tænker han sikkert til sig selv. Anton forsøgte at lave Danmarks værste sang. Jamen, det kan jeg gøre bedre. Hold i min saftevand. Jeg elsker forresten også skov, Kasper. Jeg kan huske, at jeg var på besøg ved IQ. Nej, der er godt nok meget skov, der ligger her rundt omkring. Tager I nogensinde på skovture? What the fuck, Christian? I den her scene her, der tænker Ronny Skov sikkert, fuck man, jeg har fået lov til at spille for Spørg Kasper. Overvej lige, hvis vi kan spille nummeret til guldtuben. Det tror jeg ikke, du skal regne med, Ronny. Det er sikkert bare lydeffekter, I bruger. Ej, Ronny, rolig nu. Jeg har godt set, du kan spille på din kanal. Du bruger da jo godt nok nogle mærkelige bevægelser. Men ja, drenge, fin sang. Jeg kan ikke helt vurdere i den her scene her, om Kasper han er nervøs, om det er noget lort, det han har skrevet, eller om han er udmattet efter at have været meget kreativ. Det er nok sikkert den første. Så det er jo fint, I filmer en scene ud ved havet, drenge, så I kan vise, at jeres karriere den synker. Godt valg, drenge, det. Den næste video, vi skal kigge på, er fra Max Münster, som er på vej til at blive kendt, fordi han beviser, at man ikke kan flække et æg med to fingre. Hvor finder du dog din inspiration fra, Max? Jamen, jeg blev så fucking sulten lige pludselig. Jeg vil selv have forsøgt mig med tricket, men jeg magter virkelig ikke at gå to fod ud af min dør for at nå hen til den nærmeste kiosk. Men hvem behøver at arbejde hårdt, når man har en storbror som Morten Münster, der kan redigere videoerne for sig? Hvis du selv skulle tilføje noget til videoen, Max, hvordan vil du så beskrive videoen? Er lidt anderledes. Jamen, selvfølgelig, altså bare endnu en udfordringsvideo som alle andre. Ja, lidt anderledes. Kan du måske svare på, hvordan man bliver en god YouTuber? Man skal have superkræfter. Ja, fordi fuck normale mennesker på YouTube, ikke Max? Nu er det her jo en udfordringsvideo, Max, så kom nu, udfordre mig med et eller andet. Løfte kun det ene øjenbryn. Det er jo noget af det nemmeste i verden. Oh yeah. Det var alt for denne gang, drenge og piger. Jeg håber virkelig, I nød videoen. Hvis I gjorde, så husk endelig at smide videoen et like og del den med en ven, og selvfølgelig subscribe for flere videoer i fremtiden. I må have det godt, til vi ses til den næste video, der kommer ud næste onsdag kl. 4. Hey, hey. Fuck, det er mega gay, det der.